Today, we're gonna learn how to kick. I dag, der er det som sagt kickflip. Og det er faktisk bare fødderne. Jeg sætter min her, og min bæreste her. Og det gør jeg simpelthen fordi, at jeg føler, at jeg får bedre flip, ved at jeg både har den i position, så jeg kommer længere op, plus så der jeg flipper den, så min kickflip den ligger der bedre. Der er mange, der sætter deres fødder herude, når de laver deres kickflip. Og det gør bare, at din kickflip den bliver sådan mere sådan nedad og usikker, når du skal gøre den ud over gaps. Ja. Kickflip, det der skaber rigtig mange problemer ved det trick, det er, at folk de glemmer at hoppe på deres board. Og jeg havde det også, da jeg begyndte, og det havde min ven her, Mathias, også. Det var, at når du gør det, så gør du sådan der. Og det gør du simpelthen, fordi du glemmer at hoppe op i luften. Så du kan faktisk starte med at gøre sådan her. Det brugte jeg i hvert fald meget. Bare øve mig på, bare køre, bare hoppe. Og så bare lande. Simpelthen bare på skruerne. Og uden at poppe, bare lande på skruerne. Ja. Og det næste skridt, du så går fra, det er så, når du kommer her, så du øver dig på at hoppe, imens du prøver bare at flippe den. Bare prøv at få lidt pop i. Og så kan du altid bare flippe den sådan. Bare du øver dig, at få lidt pop i dit trick. Og der er mange, der også bruger deres arme til at gøre det. Hvor de simpelthen kommer herned, og så op. Plus du hopper, fordi så kan din kickflip blive langt højere. Nu vil jeg lige vise nogle shoutouts af kickflip, så I kan lige se, hvordan den er. Ses om 2 sekunder.